Tusind tak, fordi jeg måtte komme, og tusind tak, fordi jeg måtte komme og sige noget, der ligger mit hjerte meget nær. Det arbejde som statsdirektør i Odense, det er mere end bare et job. Det er i virkeligheden de år, jeg har det privilegie, der er det med krop og sjæl. Fordi sådan er det, når man forandrer by. Men jeg tænker, jeg vil fortælle om mere end bare den gade, vi er på lige nu, der er blevet til by. Jeg vil prøve at sige noget om kulturens forandrende kraft. Men inden jeg gør det, så har jeg to regnskaber, at jeg er nødt til at få afsluttet. Jeg føler mig blandt venner. Bøger har fra min tidligste ungdom betydet utrolig meget for mig. Jeg drømte ikke, da jeg var 9 år, om at blive brandmand eller soldat eller noget andet. Jeg drømte om at blive boghandler, fordi den fineste butik i den lille by, jeg kom fra, det var en boghandler. Den samme by, hvor jeg gik i gymnasiet, der fik jeg job som bogopsætter på det lokale bibliotek. Det har givet mig en livslang skræk for biblioteksledere. Så man kan sige, at jeg er jo det helt rigtige sted, og det er derfor, jeg gerne vil have afsluttet regnskabet. Jeg bilder mig ind, hun må være pensioneret nu. Og ellers er man bare meget levedygtig som biblioteksleder. Jeg var 16 år, gik i 1. G og havde fået det her job som bogopsætter. Og så siger bibliotekslederen til mig, efter de havde lavet revision af hylderne, og der lå masser af bøger, så siger hun, de der skal smides ud, Stefan. Du må gerne tage dem, hvis der er nogen af dem, du vil have. Og jeg afslørede jo allerede, at jeg er simpelthen bogmenneske helt ind i knoglerne. Så jeg tog lige så mange bøger, som jeg overhovedet kunne slæbe. Og jeg kan slæbe mange bøger. Sådan 2 rækker af bøger slæbte jeg. Og så sagde biblioteket, og det har simpelthen siddet i mig lige siden. Så kiggede hun på mig, så siger hun, ja, beskedenhed er ungdommens største dyd. Ja, det kan man da tale om kommunikation, der kiggede, så hun har lige sagt, at jeg må tage alle dem, jeg ville have. Og så blev hun alligevel sådan en lille smule knotten over, at jeg tog dem. Det er det ene regnskab. Hvis I fremstår venlige og eventuelt nikker imødekommende, når jeg er færdig, så er min skræk for biblioteksledere slut. Det andet regnskab, og det er faktisk meget værre, fordi det er i den her kreds. Jeg kan ikke sige det præcis over, jeg kunne ikke se det i mine noter, men jeg har faktisk en gang tidligere haft det privilegie at holde oplæg for Danmarks Biblioteksforenings årsmøde. Det var, mens, når jeg ikke havde travlt med at forsøge at finde en, der kunne passe til Michel, så fik vi i de år et nyt bibliotek i Kolding. Det var sådan, ja, biblioteket åbnede, som jeg husker det, i januar 2006. Så det har formentlig været det efterfølgende årsmøde, som direktør i Kolding fik lov til at sige noget om bibliotek. Og det var fordi, vi havde fundet en helt særlig måde at lave et nyt bibliotek på. I de år var det meget moderne med offentlig-privat partnerskab. Der var store puljer, man kunne søge, så jeg havde sammen med andre gode mennesker opfundet, at en del af det nye Kolding Bibliotek skulle være opført efter offentlige og private partnerskabsprincipper. Det kom af, at jeg havde stået i Københavns Lufthavn og set, hvor ukristelig mange kufferter af de der bagagefolk, de kunne håndtere, og langt hovedparten endte faktisk på den rigtige destination. Det kan man ikke sige af alle bøgerne gjorde på Kolding Bibliotek. Jeg havde nemlig i samme øjeblik set en statistik om både omløbshastigheden. I ved uendelig meget mere om det her, end jeg gør. Jeg havde set en statistik med omløbshastigheden og hvor mange bøger, der blev fejlstillet. Så tænkte jeg jo, at måske skulle man ikke have biblioteksansatte til at stille bøgerne op. Måske skulle man få nogle logistikfolk til det. Der kom jeg til på Danmarks Biblioteksforenings årsmøde og sige, at jeg var ikke fuldstændig overbevist om, at biblioteksansatte var de allerbedste til at sikre bogrevisionen. Og det skulle jeg lige hilse at sige, det gav ikke noget stort bifald. Og til gengæld, det bifald, jeg får nu, det gør jo, fordi I kan jo tydeligt mærke, at jeg har jo længe ændret holdning. Altså, det var jo jer, der havde ret, og mig, der tog fejl, og derfor kan jeg også love, for der ikke i givet fald skal gå 16 år, inden jeg igen får lov at blive inviteret, at jeg siger lutter venlige ting om biblioteksledere, biblioteksansatte og bibliotekspolitikere. Det bliver fuldstændig med hårene herfra. For 9 år siden, hvis man stod her, så stod man lige midt i en pulserende gade, Thomas B. Thriges gade, hvor der var en døgntrafik på 25.000 biler. Det valgte et enigt byråd at forandre på. Det er blevet til en meget markant forandring af Odense på de 10 år. En af de forandringer, det er det hus, jeg er i nu. Et pragmatisk konference- og kulturhus, som dog også rummer Syddansk Musikkonservatorium, Den Danske Scenekunstskole og en del af Odenses
teater. Det er en by, der næsten ikke er til at kende over de 9 år, en by, der har forandret sig såvel fysisk som mentalt. Og man kan næsten kun undervurdere kulturlivets betydning for den forandring, der er tale om. Det kunsten og kulturen kan, det er jo at hjælpe os til at forstå, hvem vi er, men måske særligt også at give os mod på at turde drømme større, turde formulere en fremtid, som man kun kan drømme om. Det har kulturen været med til i Odense. Hvor mange af jer har det sådan, at når I tænker, nu skal der læses noget særligt godt, at så tager man retsinformationen frem? Det er formentlig et fåtal, men på trods af en humanistisk baggrund, så mange år i administrationen gør, at jeg nyder det faktisk, og jeg er nødt til at sige, at der er 2 love, som jeg af et ærligt hjerte mener, har altså poesi i sig. Og den ene er jeres lov, den ene er biblioteksloven. Tænk sig, hvor smukt man formulerer, at bibliotekernes formål er at fremme oplysning, uddannelse, dannelse og kulturel aktivitet. Og det formålet, det skal opfyldes gennem kvalitet, alsidighed og aktualitet. Hvis ikke man helt ind i knoglerne kan mærke, at ens job har mening, så ved jeg sørge mig ikke, hvilket job der har mening. Og det er jo netop bibliotekslovens formålsbestemmelse og anvisning, som gør, at kulturen har så stor en forandringskraft. Og det er så i øvrigt, uanset om man abonnerer på Hartwig Frisch af Kultur og Vaner, eller Poul Henningsens mere af Kultur og Kamp, for ikke at tale om en tidligere kulturminister, Jytte Hilden, som jo relativt flamboyant udtalte, og jeg ved godt, hvad I sidder og tænker på, det er ikke det citat. Det er faktisk ikke det citat. Jeg vil meget nødigt kunne komme galt afsted med det. Nej, det er et andet citat, fordi Jytte Hilden sagde nemlig også, kultur er også mågestil og morgenbejere. Eller Rifbjerg, der var mindst en, der havde hørt Hilden sige det. Eller Rifbjergs, at kultur er benzin og ild i røven, som han så flamboyant kunne udtale det. Men det er indiskutabelt, at kulturen har en meget betydningsfuld forandringskraft. Og det har biblioteksvæsenet. Og bibliotekerne som kulturlivets, og det her siger jeg ikke for at være venlig, det siger jeg simpelthen, fordi jeg mener det. Biblioteksvæsenet er kulturlivets væsentligste aktør. Og hvis man bliver i tvivl, så prøv lige at tænke, biblioteket er i Alexandria, eller biblioteket i Athen. I kommer til på en af byvandringerne, eller på min byvandring, og opleve ganske vist knap i Alexandria-skala, men i det adelige Jomfrukloster, Danmarks største bogsamling fra oplysningstiden, Karen Brahes bogsamling, var deroppe. Bibliotekerne har en forandrende kraft. Det har de haft historisk, og det har de også i dag. Jeg sagde, at jeg ville sige noget mere end bare om den her gade. Jeg vil tage nogle år tilbage i Odense, så vil jeg fortælle, hvor efter min vurdering vi står i dag, og så vil jeg prøve at tråle baglæns og sige herfra og hertil, hvad er det så, at kulturen har kunne bidrage med. Hvis den her kunne skifte, så vil jeg sige, ja, det er den store, altså godt nok er jeg fra kommunen, men der er 2 knapper, jeg forstår godt, det er den grønne. Sådan. Det var altså den, jeg trykkede på, selvom jeg godt hører, at han er ikke fuldstændig sikker. Men det er altså ikke rigtigt. Der er 2 knap. Der er 3, men den ene ved jeg godt, jeg ikke skal røre ved. Prøv lige at se øjnene på, de der. Det der, jamen ærligt, hvad er det for en følelse, det giver jer? Det der, det er værftsarbejdere ved porten ude på Lindø i 2012. Billedet, det betyder meget for Odense, det betyder meget for mig. Når man ser, og særligt når man ser billedet rigtigt, når man ser det blik, at de mennesker har, så kan man mærke mismodet. Man kan mærke den manglende tro på fremtiden. Man kan mærke, at her der er der en hel eksistens og en hel selvforståelse på spil, og det var reelt det, der var i Odense i de år. Fra 2000, eller på de sidste 200 år, der er Odense vokset fra ca. 5.000 indbyggere til 210.000 indbyggere. I en lang årrække i 1900-tallet, der var Odense næst København landets mest fremgangsrige by, en industriby par excellence. Omkring finanskrisen,
brød det i virkeligheden fuldstændig sammen i Odense. Vi mistede ca. 40% af industriarbejdspladserne. Fra 8 til 13 blev vokset ledigheden med mere end 10%. Det dobbelte af, hvad man oplevede i Aalborg og i Aarhus. Der var en mismodstemning, og ikke var, alene var den i Odense, den bredte sig til det fynske, fordi Fyn er et sammenhængende opland. Vi er en kulturregion, vi er en byregion, vi er et arbejdsmarkeds- og et uddannelsesopland. Det mismod, det bredte sig til hele vores ø. Og hvis man var i tvivl om det, så i 2010, der var der en eller anden dummernik af en reklamemand, som tænkte, at han skulle sælge nogle færgebilletter. Nogle færgebilletter fra Odden til Æbeltoft, altså ved Kattegat-forbindelsen. De fandt på et frisk slogan. Det er faktisk lige før, at jeg ikke kan få det over mine læber. De fandt på et slogan, og så havde de fået Molslinjen til at betale. Det var jo i tv-reklamerne, som ikke ungdom, så pubertet. De fik, og de sendte dem jo hver eneste aften under overskriften, orker du heller ikke Odense eller Fyn? Jeg mener, hvis mismodet var tydeligt, så blev det da fuldstændig signifikant, når selv på tv kunne man, orker du heller ikke Fyn eller Odense, bare for at sælge nogle færgebilletter. Det var en stor, stor opgave for odenseanerne og for Odense Byråd at forandre den situation. Jeg overdriver ikke, alvoren var meget betydelig. Der var flere på hinanden følgende byråd, som først kæmpede med at finde en vej. Der sker det, når man kan mærke det hele, det ser svært ud, så higer man jo efter at gøre noget, der får succes. Så vi sprang lidt fra tue til tue, og der var et vandkulturhus hernede, som en meget ung Bjarke Engels havde tegnet, og så vedtog man det, og så besluttede man, fordi ikke overraskende var der jo nogen, der var imod, sådan er det i demokratiet, så valgte man fra. Men på et tidspunkt, der besluttede Odense Byråd faktisk at lave en samlet plan for udviklingen. Og byrådet stod sammen om det, byrådet involverede odenseanerne. Den plan, jeg forstår godt, hvis I tænker, okay, han er vist ansat af kommunen og får sin løn for at tegne et glansbillede. Og der vil også være elementer af glansbillede. Jeg skal nok komme til at sige noget ærligt lidt senere. Men altså noget af det, jeg siger nu, er faktisk også rigtigt. Det forhold, at man valgte at lave en samlet plan under overskriften fra stor dansk by til dansk storby, og at byrådet holdt fast i det, har været den afgørende forandringskraft, og i det har kulturen og bibliotekslivet været væsentligt. Alene det at have den ære at betjene et byråd, der tør formulere sig på en måde i et ualmindeligt lidt teknokratagtigt sprog. Faktisk så formulerede byrådet en bystrategi under overskriften fra stor dansk by til dansk storby, hvor det, vi står midt i nu, var en væsentlig del af det. Men endnu mere, de formulerede, hvad vi drømmer om. Odense Byråd beskrev, vi drømmer om, at alle i Odense får lige muligheder. Også lige uddannelsesmuligheder, lige adgang til viden. Vores biblioteksvæsen er en væsentlig drivkraft. Vi drømmer om, at Odense består af stærke fællesskaber. Også her er kulturen en afgørende faktor. Der er vel ingen herinde, der ikke godt ved, at fra kulturlivet, det skaber relationer, det skaber partnerskaber, det skaber venskaber. Vi drømmer om at skabe en helt særlig odenseansk variation af en storby. Vi forstår godt, at det her ikke er New York eller London eller noget tilsvarende. Men vi forstår også godt, at det her ikke er min barndoms hjemby. Vi er en helt særlig størrelse. Mellemstore byer, det er i risikozonen i Europa. Enten så falder man hen, eller også så er man i vækst. Den risiko tog Odense Byrådet på sig og definerede, hvad er det for en by, når vi siger, vi vil være en stor by. Det er jo ikke London og New York. Det er en helt særegen udgave af en kombination af det nære, tætte liv, hvor vi næsten kender hinanden alle sammen. Selvfølgelig kan man ikke kende 210.000 mennesker, men det er nært og det er trygt, samtidig med, at vi får skabt en bymidte, som rummer urbaniteten, den dynamik, at vi oplever, når vi kommer store steder, store byer. Byrådet formulerede en drøm om, at vi vil skabe en by, der hviler på vores egen kvaliteter og vores egen historie.
I kan jo høre som biblioteksmennesker, uanset om I er ansatte eller I er politikere, I kan jo høre, at det går som en rød tråd igennem byrådets drømme, at kulturen er en forandringskraft, for kulturen er det, der skaber fællesskab og fælles viden om vores baggrund og vores historie, og i virkeligheden også skaber forudsætningen for, at vi skaber modige fremtidsdrømme sammen. Eller, som jeres smukt formulerede lov beskriver det, nemlig oplysning, uddannelse, dannelse og kulturel aktivitet. Hvor er vi så i dag? Og det her er, altså det lønnede glansbillede også kommer, det er jeg faktisk med på. Men for at det ikke skal blive bare snak, så har jeg tilladt mig at tage nogle tal med. Jeg nævner ikke tallene, men I kan slå dem op efterfølgende. Det er sandt alt, hvad jeg siger nu. Jeg er på en måde kommet afsted med det. Jeg godt kan mærke, at det ikke er alle, der er helt sikre på det. Oplægget kan efterfølgende fremsendes med fodnoter og referencer til Danmarks Statistik. Der har aldrig nogensinde været så mange private job i Odense, som der er nu. Vi kom fra en falleret industriby, hvor mismodet havde bredt sig. Ledigheden var højere end nogensinde. Der er skabt flere private job relativt i Odense, end i nogen anden dansk stor by i de sidste 4 år. Der er skabt mere end 8.000 nye private arbejdspladser. Ledigheden er lavere, end den har været nogensinde, og heldigvis så får vi mange flere gæster, end vi nogensinde har haft det før. I er jo et eksempel på det. I sidder i salen her. Det er næsten dobbelt så mange konferencer, der afholdes i Odense nu, som der gjorde for år tilbage. Rigtig meget af det, byrådet har besluttet, er i virkeligheden lykkedes rigtig godt. Men det er jo ikke kun tallene, fordi det er i virkeligheden slet ikke det, det handler om. Det er ikke det, det handler om, uanset om man driver bibliotek eller man driver kommune. Det, det handler om, det er jo rigtige menneskers rigtig levende liv. Det er jo det liv, vi oplever en regnfuld mandag morgen. Hvordan sikrer vi, at omdannelsen giver forudsætninger for et godt liv? Det gør vi i kombinationen af den fysiske forandring og den åndelige eller mentale forandring, at vi har arbejdet med. Det betyder simpelthen noget, at man har forandret bymidten så markant, som vi har forandret bymidten. Hvor der før var en firesporet vej, der ligger der nu boliger til mennesker, butikker, hvor man kan handle. Der ligger et museum, er vi ærlige og rede i alt dets lavmælte arkitektur, er ufattelig stolte af. Jeg ved også, jeg tror det var dig, Michel, der var en, der sagde til mig, det var dig, Michel, der sagde til mig, at rundvisningen i museet er overtegnet, så den gennemføres, som jeg forstod det, flere gange. Og det er et godt valg. Det siger jeg, da jeg selv har en af de andre rundvisninger. Det er simpelthen et godt valg. Det museum, det er i sin lavmælte arkitektur reelt et dybt interessant hus. Lidt mere fra pralehylden. Vi har ikke været alene om at opdage det. Det har aldrig nogensinde været en by som Odense forundt at blive optaget på lister i New York Times over de 50 steder, man skal besøge i 2023. Vi har aldrig før været nævnt i Forbes, Lonely Planet, The Guardian, Le Parisien eller Vogue. Eller da vi absolut toppede med en stor artikel i organet for den højeste oplysning, nemlig Dagbladet Politikken. Så tænkte jeg, okay, New York Times og Le Parisien, det kan gå, men når Politikken lige frem skriver noget venligt om provinsen, så kan vi ikke nå meget højere. Prøv at lukke øjnene et øjeblik. Luk lige øjnene. Og så nu tilkommer det jo ikke mig at, om jeg så må sige, give nogle af mine politiske chefer ordre, Andreas, men jeg kan se, du har åbent. Det er først viceborgmester, der sidder med åbne øjne. Prøv lige et øjeblik at mærke efter. Hvornår har I sidste gang været i en by, hvor I kunne mærke, at her er der dejligt. Her kunne jeg tænke mig at leve mit liv, eller her vil jeg gerne tilbage til som gæst. Mærk lige efter. Tænk lige et sted. Nu er jeg jo ikke sådan en illusionist eller tryllekunstner eller noget andet, men jeg tør godt ved med, at I sidder ikke og tænker på en bestemt bygning eller et bestemt springvand. Det I tænker på, det er et sted, hvor sammenhængen mellem mennesker, byrum og by, at det var der, det virkede. Jeg tør ved med, at halvdelen af jer reelt sidder og tænker på steder, som ikke er smukke, men hvor menneskerne gjorde forskellen.
Og det har været det, der har været ledestjernen for os i omdannelsen. Det helt afgørende, det er at skabe en by, som er for mennesker. Og det er jo præcis det, I gør på bibliotekerne hver eneste dag. Det at få det, der er inde i vores hoveder, i vores hjerter, til at hænge sammen med det fysiske miljø, vi er i. Selvfølgelig spiller skønhed en stor rolle, men det, der særligt spiller en rolle, det er de rammer, at man giver for det menneskelige møde. Og sådan har det i øvrigt været i byer siden byernes oprindelse 6-7.000 år før vores tidsregning. Kan jeg næsten sige mere om kulturlivet som storbygenerator? Jeg kunne sige ukristeligt meget, men det er der ikke tid til. Men jeg kan sige, at vi har forsøgt at bruge alle paletter af kulturlivet. Vi har, det gav en spændende offentlig diskussion, da Odense Byråd valgte at investere i at tiltrække en stor musikfestival, Tinderbox, og investere i den, fordi vi tænkte, det betød noget, eller byrådet tænkte, det betyder noget for odenseanerne, for odenseanernes selvfølelse og stolthed, og så betyder det noget for pengekassen, når der kommer tusindvis af mennesker og besøger det. Sidste år, en udsolgt festival med op mod 50.000 gæster om dagen. Der er faktisk ikke en uge hen over året, hvor der ikke er en festival i Odense. Det er både det store og det små, vi har investeret i. Så ved jeg jo godt, at I sidder, ligesom jeg læser bibliotekslov og folkeskoleloven, når jeg skal falde i søvn, fordi jeg tænker, det er smukt skrevet, så læser I sikkert statistikker over bibliotekstilskud og sammenligning af kommunerne. Kent gør i hvert tilfælde, det er jeg helt sikker på. Kent har ikke undladt at gøre mig opmærksom på, at vi ikke ligger så flot på biblioteksvæsenet. Og det er jo rigtigt. Hvad jeg så også svarer kendt, det er jo, så er jeg sørme glad for, at I er så meget desto dygtigere, at I kan få så utrolig meget, og det mener jeg faktisk ærligt, at I kan få så utrolig meget ud af en årlig bevilling, som er mindre, også end jeg ved, byrådet ønsker det. Men det er jo en prioritering. Men jeg må sige, at vores eget biblioteksvæsen, som jo ligger lige her rundt om hjørnet, den gule bygning over i Borgernes Hus, jeg glædes stort set dagligt over, hvor meget biblioteksvæsen, hvor meget uddannelse, og dannelse og kulturel aktivitet, vores biblioteksvæsen fører til byen, og hvor stort betydning det har haft for forandringen. Nu står jeg bare lige op for at se i dag, hvad sker der egentlig i dag over i Borgernes Hus, som jo er en moderne udgave af et forsamlingshus. Alt det bedste fra et forsamlingshus, hvor mennesker mødes, og idéer de brydes. Bare i dag, der er der, der er et foredrag om dansk landbrugs fortid, nutid og fremtid. Det er jo egentlig spændende, når man vil være en storby. Nå, men vi er jo tro mod vores rødder. Vi kommer fra et småt sted. Puk Kvartrup er der, og så er der et foredrag om Danmark i verden, udover at der er brætspilscafé og alt muligt andet. Kulturen og biblioteksvæsenet har en meget betydelig forandringskraft. Lidt om vores store byssøn, H.C. Andersen. Når jeg ser ud over forsamlingen, så kan jeg se, at der er et flertal, der har en alder, der tyder på, at de godt kan huske 2005. Hvor mange kan ikke huske 2005? Ej, så gamle er I sgu ikke. Det er simpelthen, at der må være nogen, altså jeg kan se, I har alderen til det, så nogen må kunne huske 2005. Jeg spørger ikke til noget specifikt, det gør jeg så nu. I 2005 blev fyldte H.C. Andersen 200 år. Det valgte man så som by, hvor han er født, lige herover, og fejre ved et mislykket show i Idrætsparken i København. Det var måske ikke en af vores fineste beslutninger. Det betød, at H.C. Andersen så at sige fik karantæne en periode. Vi vidste ikke rigtigt, hvad vi skulle gøre ved ham. Samtidig med, at det er jo både et privilegie og et utroligt ansvar at have den kulturarv, at Andersen er. Andersens værk er verdenslitteratur. Hvad Andersens værk betyder for mennesker over den ganske verden, kan ikke undervurderes. Efter nogle års karantæne har vi nyopfundet vores relation til Andersen, og Andersen har en væsentlig betydning i omdannelsen af Odense. Det har det selvfølgelig, fordi at der er kommet et eventyrhus. Det ligger lige heroppe, I kommer op og ser det. Men det har det endnu mere, fordi at de værdier, de indsigter, Andersen brugte, har været gennemgående i vores forandring. Vi har tydet tilbage til eventyrene for at se, hvordan er det, Andersen gør os klog på måden, mennesker er sammen på. Jeg faldt over Harald Wotmans bog
under coronaen, den var jo også omtalt i en jo glimrende kronik i Jyllandsposten i går eller i forgårs. Harald Wortmann, han skrev jo under den første nedlukning under coronaen, tydeligt inspireret af Andersens bog om fodrejsen fra 1829, der skrev Wortmann H.C. Andersens karantænedagbog. I kommer på biblioteket, I har garanteret læst den alle sammen. Ja, der er nogle få, der ikke har, og her er der en anbefaling. I har vel adgang til at snyde jer foran i køen på biblioteket, så tag den med hjem i weekenden. Det er simpelthen mageløst. Men når jeg nævner det i den her kontekst, så er det fordi, at grunden til, at Harald Wortmann brugte Andersen midt under karantænen, det er fordi, at han siger, at Andersen som menneske, han var en forsigtig, lidt nervøs, ærlig, håbefuld og modig mand. Det er sådan en helt, at vi har brug for under en nedlukning. En, der både er forsigtig, lidt nervøs, men både håbefuld og modig. Det er sådan, at vi har forsøgt at forandre vores by også, med masser af forsigtighed, masser af bekymringer, masser af bøvl undervejs. Men samlet set, så er det min vurdering som statsdirektør, at Odense Byråd har gjort det med meget stort mod. Tusind tak, fordi jeg måtte tage 22 minutter af jeres tid. Det er faktisk 27. Men jeg havde aftalt med Michelle, at det var 22. Tusind tak, fordi jeg måtte. Giv jer et billede af et forandret Odense, både fysisk og mentalt, på 10 år, og hvor kulturen og biblioteksvæsenet har været en afgørende forandringskraft i det. Vi ved, at kulturen vækker følelser, giver oplevelser, danner menneskelige relationer. Vi ved, at det er den sikreste forandringskraft. Så rigtig god arbejdslyst. Tak.